Jeg kører ikke med taske, jeg kører med kamerakasse, og den kommer fra IKEA, så det er sådan en boks, den har 2 dejlige håndtag. Men det er selvfølgelig noget fis. Min kamerataske er gået i stykker, så lige nu der ligger mit gear bare lige den her. For jokens skyld, men også fordi jeg lige skal have samling på det derhjemme. Så vi bruger kassen i dag. Det første kamera, jeg gerne vil vise, det er mit fuldstændig nyerhvervede Canon R6 Mark II. Som jeg ikke kan fortælle skide meget om, andet end de specs, som der i forvejen ligger på nettet, som jeg selvfølgelig har læst alt om, inden man køber et nyt kamera. Der sidder Sigma 24-70 mm på, Barton rem, og jeg shoppede det egentlig for at få et bedre kamera til videoproduktion. Så 24 megapixel, kan alt hvad den skal i forhold til billedet, i hvert fald hvad jeg skal bruge. Og så har den nogle vildere videospecs, men jeg har ikke noget SD-kort, der passer til lige for tiden, fordi det simpelthen er for hurtigt. Så jeg skal ud og have erhvervet mig nogle SD-kort, der kan trække 4K-video i C-Log og 10-bit farver. Så det er altså mit første kamera, det nyeste erhvervet, som jeg glæder mig til at komme i gang med at lege med. Og det bliver selvfølgelig min workhorse, det allermest pro, jeg ejer. Nummer 2 kamera, det er mit mest elskede kamera. Det er det, jeg bruger allermest. Det kommer med mig overalt. Og det hjælper mig faktisk utrolig meget til at tænke billeder på en anden måde, end jeg er vant til. Fuji X100V. Det koster det hvide ud af øjnene, hvis du skal på brugtmarkedet lige pt, for du kan ikke finde dem nye. De er udsolgt og, de er i restordre, hedder det. Så dem kan man nærmest ikke skaffe sig mere. Men jeg holder fast på mit, som er installeret med Haoge Square filter. Ekstra grip fra noget, der hedder JJC. Jeg tror, jeg har købt begge tingene på Amazon. Og så kommer det her kamera med mig overalt. Altså, fordi det kan være i lommen, hvis jeg lige piller de her ekstra ting af. Det kan hænge rundt om nakken, uden jeg tænker om det. Eller tænker over det. Og så synes jeg, det er super fedt kamera at skyde med. Så det er virkelig min day-to-day carrier. Altså, den har jeg med mig. Nummer 3, og nu stepper vi lige ned igen. Fordi nu starter vi med det store, så tog vi i mellemstørrelsen, og så tager jeg det helt lille bitte, jeg har nede i tryllekassen her. Og det er Digicam fra Casio. Jeg har lidt forskellige Digicams, men det er den her, jeg bruger rigtig meget. Den har en suveræn flash, der sidder rigtig godt tæt på objektivet. Den har nogle vilde farver, og billederne og filerne, de er faktisk fantastiske, bare direkte ud af kameraet. Den har en lille bitte søger, og det var egentlig grund til at købe den, for det er meget sjovt. Men Casio, hvis man skal have et lille Digicam med en lav megapixel count, der minder en lille smule om film, så er det faktisk, så vil jeg anbefale Casios modeller, for de er ret fede. 4 megapixel, og den kan være i lommen. Jeg bruger den faktisk også til at skyde sådan nogle in-between shots, så hvis jeg er ude på et job og skyder lidt mere professionelt, så har jeg egentlig den her med i lommen til lige at trække op og lige tage nogle flashbilleder hister her. Både til mig selv, men også hvis kunden har lyst til at bruge dem mellem nogle af de lidt mere professionelle skud, så er den faktisk meget sjov. Det sidste kamera, jeg lige har i kassen, det er helt nyt for mig. Det er et Canon F1, som jeg har fået lov at låne. Jeg har det på prøve, jeg må godt købe det, hvis jeg vil. Men jeg er lige i gang med at teste mekanikken, for det kan ske, at den skal bruge en CLA for lige at komme helt op og køre. Men det er egentlig efter et stykke tid, jeg har gået og tænkt, det kunne egentlig være meget fedt med sådan en SLR, bare med kæmpe motor på og stort grip, så den bare kan skyde afsted. Og motoren, den winder jo selv filmen, så det er sådan en ekstra lille feature. Ikke fordi jeg kommer til at bruge det særlig meget på de her, men jeg synes, det ser fedt ud. Og så helt nørdet, så er det fedt at tage billeder af det her kamera, for det ligger virkelig på bordet og bare sådan chunky og voldsomt. Men jeg har ikke prøvet at skyde med det endnu, for jeg skal lige finde ud af, om alt mekanikken virker. Men hvis det kommer op og kører, så er det det, jeg bruger til 35 mm et stykke tid frem. Og så må jeg jo finde ud af at betale ham, jeg har lånt det af. F1. Som flash, der har jeg den billige model af en Profoto Flash, som hedder A1, tror jeg. Det er den Pau har og vist i den video, der kom op lige før den her video. Der har jeg simpelthen kopiudgaven, tror jeg næsten godt, jeg vil kalde det, fra Godox, der hedder V1. Den har det samme runde hoved. Den har ikke helt de samme features i forhold til at zoome lyset ind og ud, så det spreder sig, og så det bliver mere koncentreret. Men udover det, så minder den simpelthen så latterligt meget om, at man skulle tro, de havde kopieret den. Den kører på et relativt stort batteri og holder for mig i hvert fald strøm i mega lang tid. Så jeg har faktisk kun behov for det ene batteri her. Og den kommer jo selvfølgelig med
en trigger, og det er Godox egen X-Pro trigger, som jeg bruger. Der skal så siges, at i og med at de her to ting er lavet til Sony-kameraer, så har jeg ikke en flash PT til mit R6 Mark II fra Canon. Men jeg håber på, at hvis jeg skifter min trigger ud til en Canon trigger, så burde jeg kunne skyde den her Godox flash af, selvom den egentlig også er lavet til Sony. Så det er mit flash setup. Det er jo igen noget, jeg lige skal lege med. Den sidste ting, jeg har med, og det er sådan en ting, jeg har i tasken, fordi det kan komme til at vise sig, at jeg skal bruge den en gang imellem. Og det er de her filtre fra Moment, som hedder Cinebloom. Det er lidt ligesom ProMist filtre. De bloomer lyset i et billede eller i video. Det her det er en 20%, og jeg har også den, der hedder 10%. 20% er oftest med i tasken, hvis jeg skal have lidt ekstra ud af det her ProMist mistede, bloomede lys. Hvis den virkelig skal slå igennem på det, så bruger jeg 20%'erne. Ellers så har jeg egentlig en 10%, som normalvis sidder på kameraet. Men da mit kamera PT er smadret eller objektivet er smadret i filteret, så kan jeg ikke skrue den på. Men det er de filtre, jeg bruger, hvis jeg endelig bruger nogle filtre. Og det er et billigere alternativ til ProMist fra Tiffen. Så hvis man er på jagt efter dem og synes, de er lidt dyre, de der Tiffen ProMist filtre, eller Blackmist og alt det, de har forskellige modeller, så prøv de her Cineblooms, de kan altså meget af det samme. Og det er faktisk, hvad jeg har i kamerakassen. Jeg gad godt prøve at møde op på job med sådan en her, så bare sige, skal vi skyde eller hvad? Og så lige give en solo. Men jeg skal finde en taske.